Så har jeg fået brækket bukken, og det var faktisk helt perfekt, ligesom skuddet egentlig var. Ikke fordi man altid går op i det perfekte, men man kan jo godt sige, så har jeg lagt kniven sådan rent symbolisk på indgangssålet her. Den kniv, jeg fik af Anders. Jeg brugte den for første gang her på marken 16. august 2022 sidste år. Der levede Anders stadig, så han kunne like mit opslag dengang. Så jeg bruger kniven. Det er ikke første gang. Sidste år i august for første gang, så har jeg brugt den siden mange gange. Eller mange gange, det lyder så voldsomt. Jeg har brugt den flere gange siden. Det er en af de knive, jeg godt kan lide at have med. Ikke kun fordi den minder om Anders, det er også en god kniv. Og hvad er en kniv værd, hvis ikke den bliver brugt? Jeg tror, det er der, hvor Rune, hun går og kalder. Lad os se, om hun er der. Lige for at tage den med her, når jeg står her. Så lige prøve at se. Jeg kan ikke se, at jeg kan fange det. Jeg synes, der var et eller andet. Nej. Bare når jeg bytter mænd, det er også ligegyldigt. Myggen, de vil æde mig. Æde mig op, drejne mig for blod. Nej, men jeg synes også, det var meget passende at bruge den på den her mark igen. Jeg har også brugt den til de andre bukke. Jeg har skudt to andre bukke, jeg har skudt her i Sverige i år. Og den blev brugt på de tre bukke de sidste år. Så fantastisk fin buk. Den er god. Det var en god buk at skyde. Sådan en gammel buk. Det fortjener de jo for noget alder. Og den har fået noget alder, den her. Det kan godt være, den har været større. Det er ikke til at vide. Det er også lige meget. Nu er den død. Jeg ved ikke, om jeg fik det på video, men jeg havde sådan et lavet hjemmefra. Der havde jeg lavet sådan på en 3-4 kløver samme sted. Så jeg skrev bukkejagt Sverige 2023. Og så sagde han, at det ikke for meget. Og så sagde der en 4 kløver til hver buk. Og det holdt stik. Sidste år gjorde jeg det samme. Og jeg tror på, at jeg skal være langt, så gjorde det vist også forrige år. Og så har jeg også en Nettes. Den har givet mig sådan en metal lige, det må jeg sige. Det er en af de store. Nu skal jeg også få med i dag. Og en fin 4 kløver her. Den holder jo evigt. Jeg rasler en smule, men hvis jeg kommer godt ned i lommen, så er det ikke skældt. Helt fantastisk, og nu er klokken, nu er det gået en time siden jeg skød. Nu skal jeg hænge den op inde ved tårnet, og så vil jeg sidde efter rev. Og jeg har lagt ind i volden, så jeg skyder dertil. Og se om der kommer en rev løbet næste par timer.